temperamentsmæssigt er de meget rare. Ja. Jeg har aldrig problemer med de her killinger. Nogle er de sjove, nogle af de andre kunne. Det kan godt have sådan en enkelt to, det er sådan meget, meget reserveret. Okay. Og så er det, når man har, hvis man så har for eksempel har syv, så, og det er nogen, der gemmer sig altid, når man kommer ind til dem, så får man ikke altid dem i hænder så meget. Nej, så får du dem ikke på samme måde. Nej. Dem her, de er lige søde, altså. Jamen, det kunne vi jo allerede der, da de var... Ja. Vi skal have lavet sådan en kasse, hvor han kan gå ind og spise sin mad, fordi hun er jo et madører. Ja. Så vi skulle sådan passe på. Sidste gang fik jeg at vide, at vi havde lavet, nu skulle vi sådan lige... Det var flot. Ja, det er godt, at vi kigger på, det smager jo godt. Ja, og hun er jo glad for det her. Ja. Så vi har fået en støvsuger på flot bag sådan en stor kasse. Ja. Så vi laver vi sådan huller. Så han kan gå ind og spise, men at hun ikke kan komme ind og få fat i maden. Ikke? Og så sætter vi den ind i stuen. Ja, det er smart. Så kommer ned ved siden af, hvor hendes også er, men så kan han bare gå ind og spise i kassen. Han kan gå ind og spise Fordi... Ja.